et af vores hydraulikværktøjer er vores call-off-sav. Når vi anvender den, så er der selvfølgelig forskellige ting, vi skal være opmærksom på. Vi selvfølgelig sikrer altså vores klinge, at den er korrekt fastspændt, og den ikke sidder løs, inden vi starter maskinen op. Det kan være en god idé lige at tage kenderen i den og mærke, at den sidder, som den skal. Ellers så vil man tydeligt opleve det, når man får startet den op, at den ligesom trækker i saven, og klingen den ser ud, som om den står og slår. Men det virker til, at den her sidder korrekt monteret, så den er som udgangspunkt køreklar. Hvis jeg har behov for at ændre på min vinkel på mit skjold herude, hvis jeg skal stå anderledes med saven og arbejde, så herovre på bagsiden af saven, der sidder der et håndtag her, jeg kan løsne. Og det gør altså, at jeg har mulighed for nu at regulere mit vinkel på mit skjold her i forhold til mit håndtag. Så skal jeg nu stå og save nedad, så kan det godt være, at den står fint her. Har jeg behov for at stå op på en flade, så kan det godt være, at jeg skal vinkle mit skjold anderledes. Så jeg kan stå og køre med den vej her. Det efterspændes selvfølgelig bare igen herinde på vores split herinde. Således, så sidder skjoldet fast igen. Ellers har vi vores betjeningshåndtag. Øverste knap skal selvfølgelig være nede, for vi kan få lov at give hydraulik igennem. Så det er sådan en sikkerhedsknap, ligesom vi kender fra en motorsav eksempelvis. Og trykker ind, og så vil vores hydraulikkling rotere herude. Når vi skærer med den, så skal vi være opmærksom på, at de her køleribber, som vi også har på nogle af vores andre værktøjer, det er faktisk kun i den dybde, vi laver vores spor til at starte med. Og det er for, at når vi har vandkølingen på, at klingen den bliver kølet optimalt, og den kan nå at drive slammet væk. Så når jeg skærer ned i et emne, så må jeg skære ned til den dybde her, og det kan jeg gøre i hele den længde, jeg nu ønsker. Så kan jeg sætte min sav ud igen og lave tilsvarende dybde. Og det er også det, der sætter vores begrænsning for vores skæredybde. Det er altså den afstand, vi har for os, hvor stor vores klinge er, og så indtil den går på heroppe ved saven herude. Så call-off-saven, den er selvfølgelig bedst i nogle emner, hvor vi kan nå hele vejen igennem. Altså kan den bruges til en trinvis gennembrydning, hvor vi har behov for at skære nogle firkanter og nogle felter ud, vi eventuelt kan slå af. Og så kan vi arbejde os stille og roligt ind igennem emnet, hvis enten vores betonkædesav, eller i værste tilfælde vores cotton break-sav, den heller ikke kan nå igennem betondybden. Den er drevet af vores hydraulikslanger, som sidder herude, og så har vi vores vandtilførsel herude. Og det skal man selvfølgelig sikre sig lige, at de her små slanger, at de kan godt, hvis de får et klem eller vrid, blive løse, og så fiser vandet ud på den forkerte side, men det skal selvfølgelig slå ind mod klingen herinde. Skal klingen nu skiftes, den er slidt, eller den er blevet skæv, fordi den har været anvendt forkert, så skal vi have løsnet den møtrik, der sidder her. For at vi kan komme til at gøre det, der vil vores skive jo suges rundt, så kan det være en fordel lige med en holdødåren eller en skruetrækker, at vi kan få sat ind imellem. Og der kan vi bare lige bruge en af de her spor, vi har i saven, eller i klingen her. Så sætter vi vores nøgle på, og der skal vi være opmærksom på, at det er modsat gevind på den her, til når vi skal løsne, altså længsgevind. Så jeg skal dreje den her vej rundt, for at jeg kan få løsnet min møtrik her i midten. Når jeg har løsnet den, så kan jeg pille min klinge af, sammen med den store skive, der sidder herude foran og hjælper med at holde. Og så kan jeg afmontere klingen. Når jeg sætter en ny klinge på, så skal jeg være opmærksom på, at der er faktisk vist en rotationsretning på den. Og for at have kendskab til den oppe på saven også, så er der tilsvarende pi oppe på skjoldet heroppe. Så de skal selvfølgelig matche hinanden, sådan at vi får vendt klingen korrekt i forhold til, hvad vejen nu skal rotere. Og det skal man lige være opmærksom på, for der kan godt være nogle typer af klinger, hvor man tænker, at der var faktisk en forside på den her, og så lægger man den på. Og så kommer klingen altså til måske at vende forkert i det tilfælde her eksempelvis. Så den passer altså sådan her på det stykke værktøj her. Skubber den ind over, sikrer mig, at den falder på plads ind omkring bøsningen herinde. Så kan jeg sætte min store skive på herude. Den har lige sådan en flad side her, så det skal passe hen over vores nav her, for at den kan gå på. Falder ind over der. Og så kan jeg tage min møtrik igen. Og det er så stadigvæk den modsatte vej, hvad man tænker, der er logisk for at spænde. Det er så, at den ikke løsner sig selv under drift. Og det burde være nok at bare lige holde igen med hånden her, når vi skal spænde den. Og spænde den til med værktøjet. Så er den altså klar til at kan køre, når man har sit hydraulikværktøj koblet til og sin vandforsyning.